Hej og velkommen til bane 34. Vi starter med en lille let omgang af lidt infanteri og et par kanoner. Det skulle være okay at sende beheste på, og så kommer der sådan en hel masse flere skytter og kun en lille smule beskyttelse forfra. Kunsten bliver derfor at få vores kavaleri til at overleve den første omgang, så de virkelig også kan gøre et stort indtryk i anden omgang. Måden vi vil gøre det på er at udnytte kamp mest muligt, hvordan det hele det kan sættes op, og for at udnytte pladsen bedst muligt kommer vi til at lave en tung formation til den ene side, simpelthen for at have plads til alle enheder. Rulleriet skulle gerne rive hele vejen ned igennem til kanonerne. Det gør så kun den ene gruppe. Vi kaster healing spell for at få ham til at holde så mange som muligt vores heste i live. Vi får brug for dem i næste runde. Vi ser, det gik rigtig nemt, og faktisk ikke ret mange tab. Der røg lige en del af vores dele infanterister, men det er okay. Alle vores heste overlevede, og derved også hoveddelen af vores plan. Vi vil igen have hestene ned igennem det hele, ned og banke de der kanoner. Vi vil egentlig gerne have dem afsted til sidst, for at sikre os, at kanonerne måske skyder efter noget andet. Her bliver en lille glæde af en smule kødskjold. Vi kan se, at det kan vi ikke have plads til. Nu må vi leve med, at kanonerne rammer dem først, og så forhåbentlig så overlever nok af dem, til at vi kan udnytte det hele. Den her lille gruppe her, den gemmer vi nede bagved. Den har vi ikke så meget at bruge til. Vi skal derimod også hurtigt have alt det her ned bagved væk. De her bueskytter her er virkelig en pinsel i forhold til at vinde. Så derfor smider vi en hel masse dernede på at banke dem. Sådan der. Tak fordi I så med.